Hej, velkommen. Jeg vil give en kort præsentation til, hvad der ligger i investeringsbegrebet. Mange gange så bruger vi ordet investering sådan i normalt dagligdags tale omkring, når man har købt en ny bil, eller når man har købt en ny plæneklipper. Men her er der vil der mange gange være tale om ganske almindelig forbrug, hvor man egentlig ikke forventer, at der sker en forrentning af kapitalen. Når man derimod ser på investeringsbegrebet sådan i en forretningsmæssig sammenhæng, så taler man om, at der skal ske en forrentning af den kapital, der du har bundet. Så for at man kan tale om investering, så er der så at sige nogle betingelser, der skal være opfyldt. Det er, at der skal være tale om en kapitalbinding, det vil sige, at man har bundet nogle penge i et, det kan være i en maskine, man har købt, et skib, man har købt, en produktudvikling, hvor man har bundet noget kapital, som man har brugt, og så at sige mod forventning om, at der så kommer et, nogle positive indbetalinger, og derved forrenter den her kapital. Det her med, at der sker en vis tidsforskydning mellem ind- og udbetalinger, men ud- og indbetalinger, det gør, at man skal tage højde for tidsfordiende penge, i og med at det ikke er lige meget, hvornår pengene forfalder, om man har dem til rådighed her efter et år, eller man har dem til rådighed efter 5 år. Har man dem til rådighed hurtigt, kan man jo geninvestere dem eller afdrage på ens gæld. Så derfor har tidsfordiende penge, så at sige, højde. Dertil skal vi bruge noget rentesregning. Det kommer vi til senere. Hvis vi ser sådan, derned, ja, et simpelt eksempel på en investering her, der afbilder på den her måde, vi har en kapitalbinding til at starte med på 250.000, og så i perioderne efterfølgende, her er der så 3 perioder, har man forventning om, at der er nogle positive indbetalinger fra driften. Det kan være måske en maskine, man har investeret i, og så er der nogle besparelser på driften i løbet af de kommende, 3 perioder. Det kan også være en reklamekampagne, man investerer i, hvor man så forventer, at der er et afkast de næste 3 år. Så der kan være mange forskellige eksempler. Udbetalingerne er markeret ved, at de er under den her tidslinje, og indbetalinger er over linjen. Og spørgsmålet er jo så, om den her investering er rentabel. Bemærk i øvrigt, at her taler om udbetalinger og indbetalinger. Der er ikke tale om omkostninger og indtægter. Det er så at sige pengene, vi følger her. Her følger vi cashflowet. Og spørgsmålet er jo så, om det her er en rentabel investering. Umiddelbart bare ser på beløb og ikke tager højde for tidsfordiende penge, jamen så må man sige, så efter 2,5 år, så er der et simpelt payback, og ser man over de 3 perioder, jamen så har man et positivt cashflow på 50.000. Men et spørgsmål om det er helt så simpelt. Her har vi så ikke taget højde for, at vi rent bare skal have forrentet de penge, som vi har bundet i investeringen. Og derfor skal vi tage højde for tidsværdien af penge. Der har vi forskellige metoder. Vi har en kapitalværdimetode, en nutidsværdimetode, den interne rentefodsmetode, annuitetsmetoden og tilbagebetalingsmetoden, som både findes i en statisk og en dynamisk udgave. Dem vil vi komme til at arbejde med i løbet af forløbet. Ser vi på de data, vi skal bruge for at opstille en investeringskalkulation, jamen så skal vi have fundet ud af, hvad er investeringssummen, hvor meget har vi bundet af kapital, og det kunne være, hvis man køber en maskine, jamen så er det både det, der er selve investeringen, kostprisen på maskinen, altså det vi betaler for den, men også det måske det koster at installere den og montere den og uddanne folk. Så hvad der er bundet i den her investering, så skal vi have fastsat en levetid. Hvor lang en tidshorisont vil vi betragte den her investering. Så skal vi have fastslået et cashflow eller et forventet cashflow, for det er som sagt en form for budgettering fremadrettet, de her investeringskalkulationer. Det kan være det årlige driftoverskud. Man skal have fastsat, hvad forventer man, det her kan give mere indtægt eller mere omkostninger. Altså hvad er det for cashflow, vel at mærke indbetalinger og udbetalinger, der vi måler på her. Og så skal vi have fastsat en kalkulationsrente. Kalkulationsrenten er vores krav til forrentning, og den skal afspejle en række faktorer, som vi vil se på lige om lidt. Der er nogle værktøjer til rådighed, der er nogle rentetabeller, pen og papir, som man kan bruge til at beregne det her, og så er der en regnemaskine, der har finansfunktion, og så er der Excel, som vi vil fokusere på i vores forløb. Her er et eksempel fra Excel, hvor det viser omkring med selv samme eksempel.
En investeringssum på 250.000, den har jeg sat et negativ foran, minus, levetid på 3 år, kalkulationsrente på 10, her er fastsat et krav til forrentning på 10%, og så de årlige indbetalinger. Og hvis jeg opstiller det sådan i min tabel her, så kan I se hernede har jeg en investeringssum på 250, som står som negativ, og så plusset som fra driften af på 100.000. Nettobetalingsstrømmen viser cashflow. Og hvis man så skal prøve at beregne den her kapitalværdi, så skal man diskontere de her beløb med den her kalkulationsrente. Og kan jeg se i mit regneark, så står det alle sammen til 1, men det drejer sig vist om, at jeg mangler nogle decimaler der. Og det vil vi komme lidt ind på senere, hvad der egentlig ligger i det her med diskonteringsfaktoren og kalkulationsrenten, hvordan man rent metodisk beregner det. Men her kan I se, at investeringen faktisk har en negativ efter 3 perioder på minus 1.315. Det er mange vil nok sige, det er noget, der går i 0, men når den er negativ, så viser det faktisk, at den ikke lever op til krav om forrentning på 10%. Jeg vil i en anden video prøve at vise, hvordan man beregner det her. Kalkulationsrenten, hvordan fastsætter man den? Jamen den fastsætter man ud fra den væsentligste faktor er risikoinvestering. Man må sige, at en investering, der har en høj risikoprofil, jamen så vil man også stille et tilsvarende afkast til krav til afkastet, som er stort. Altså skal man lave en risikofyldt investering, jamen så vil man stille højere krav til forrentning. Hvis derimod man vil investere i forholdsvis måske en sikker investering, for eksempel noget som danske realkredit obligationer, jamen så forventer man heller ikke, at den afkastet er så højt, som hvis man laver en mere risikofyldt investering, måske i en virksomhed, hvor cashflowet ikke er så sikkert. Men ellers så kan man sige, at den her kalkulationsrente skal rumme risikoen, den skal rumme alternativrenten, hvad går jeg glip af ved at foretage den her investering? Jeg kunne have brugt den på at investere i noget andet. Markedsrenten skal også inkludere, afspejle, hvad kan jeg ellers få, hvad kan jeg låne penge til, hvad kan jeg placere dem til, måske risikofyldt, eller risikofrit, og så nummer tidshorisonten og den forventede inflation. Alt i alt skal det her rummes i en procentsats, der afspejler kalkulationsrenten. Så har vi i Excel en række funktioner, som jeg vil vise i en video lige om lidt. Og hvis vi ser på de danske, så er det her i den ene kolonne, og har man engelsk udgave, så har de nogle andre forkortelser. Men jeg vil i en tilsvarende video lige om lidt vise jer, hvordan man rent metodisk kan lave de her beregninger i Excel.